Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig om denne sko fra Damaris. Her er faldet en rigtig fin sko, lavet med kilehæl hele vejen hen, så meget nem at gå på, og ikke specielt høj. Man har støtten hele vejen under. Der er også gummisåler her hen under forfoden, så den er meget blød og fleksibel at have på. Den er lavet i sort glat skind, og indvendigt er der en skindæksål med en touch-it-defekt. Så når man tager den på, så træder man ned i den her bløde sål, som lige former sig efter foden. Når man tager den af igen, så rejser solen sig op. Der er lavet en lille stofkant rundt her, som gør, at den lige nemt kan give sig, når man kommer i den, så den ikke strammer, men den slutter også flot til, så der ikke er noget, der sidder og flapper ud her i siderne. Har du lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig eller kig forbi.